så altså, i dag der skal jeg lave et 10 starter Pokémoner, og lad os bare starte. Nummer 10. Squirtle har altid været en af mine yndlingspokémoner, mest fordi at dens mindste udvikling, der er den bare så sød, og i sidste udvikling, der er den mega badass. Nummer 9. Treego. En af grundene til, at jeg har valgt Treego som nummer 9, det er, at den er faktisk rimelig sej i første form. I den anden form ser den heller ikke dum ud, så i den sidste form, der ser den mega fed ud. Plus at Treego er heller ikke et rigtig dårligt Pokémon. Faktisk rigtig rolig. Nummer 8. Totodile. Ligesom med de andre Pokémoner, synes jeg, at Totodile er mega sød i start og udvikler sig til den sidste udvikling af Renegator, som også er mega fed. Og plus at generation 2 er også min yndlingsgeneration. Det var også en af de første Pokémon, jeg spillede af fed. Nummer 7. Pikachu. Sikkert nu, så vi alle sammen sige, Pikachu er ikke en starter Pokémon. Jo, i generation 1 var det i Pokémon Yellow. Og jeg synes ikke Pikachu er særlig god Pokémon. Men grunden til at den fik nummer 7 i klassen, det er måden det er sat op. Du har Pikachu bag dig som den eneste Pokémon du kunne i generation 1. Plus alle de udfordringer du kan få. At den ikke ville kæmpe i anden batch. Og at det første var Rock-type, så du kunne fange en anden Pokémon. Det kunne jeg bare godt lide. Så udvikler den sig jo også med Thunderstruck til Raichu, som er sådan ikke fed. Og det er også en af mine yndlingspokémon, jeg bruger den også tit, når jeg spiller Let's Plays i Pokémon. Nummer 6. Charmander. Der er sikkert mange af jer, der tænker, hvorfor er Charmander så højt op på hans liste? Altså, jeg kan godt lide Charmander, men jeg synes ikke, at han er så god til at komme op på hjernen. Selvfølgelig er han sød. Charmeleon er også god. OK i hvordan den ser ud og hvordan den er komplikeret. Og Charizard er jo også fed, men jeg synes bare, der er nogle Pokémon, der er federe end Charmander. Nummer 6. Chimchar. Chimchar var den allerførste Pokémon, jeg nogensinde har prøvet at spille med. Og fordi at Pokémon Diamond var det allerførste Pokémon-spil, jeg nogensinde har fået og spillet. Så Chimchar har altid haft en stor del af mit hjerte. Men der er nogle federe Pokémoner. Monferno er en af de grimmeste Pokémoner, jeg nogensinde har set, synes jeg. Men Infernape er mega fed. Nummer 5. Mudkip. Grunden til at jeg har valgt Mudkip som nummer 5, det er at dens design er sød. Og så i sidste udvikling, der er den mega fed. Og jeg elsker også det, at Mudkip sidste udvikling, Swampert, lærer også, den lærer også ground type moves. Og vand ground, det er rimelig godt en god sammenblanding. Som for eksempel Quanks og andre Pokémoner, ligesom med vand ground. Fordi at Thunder heller ikke er effektivt mod dem mere. Nummer 4. Torchic. Grunden til at jeg har taget Torchic som nummer 4, det er for første på grund af, at det er Fire Fighting Pokémon, som var den første, der blev lavet. Plus at den er rimelig OP, og den kan også lære Flying type moves. Og så synes jeg også bare, at Blaziken, den er også mega fed. Men jeg kan ikke så godt lide Combustion, den er ikke så fed igen. Nummer 3. Bulbasaur. Til at starte med, så vil jeg lige spørge, hvorfor er det alle hedder Bulbasaur? I det første spil, det første træner, eller i Liga Boss, du skal kæmpe mod, det er Rock type. Det næste, du skal kæmpe mod, Water type. Næste, kan jeg ikke huske. Jo, det er Thunder. Men efter den, der har du nok fundet nogle Pokémoner, som der kan counter Thunder. Og så videre og så videre. Så jeg forstår ikke, hvorfor at den er så dårlig, eller hvorfor alle hader den. Altså, jeg har taget den de fleste gange, jeg har spillet Pokémon Red, Blue og Green. Så jeg forstår det ikke. Men grunden til, at jeg har valgt den 3, det er, at den er så god i spillet. Plus at dens sidste udvikling
Venusaur. Så mega fede. Også, og så Grass Poison, så den kan lære også nogle gode poison-angreb. Og også lidt ground, tror jeg. Jeg ikke kan huske det. Men jeg synes i hvert fald, at den er mega fed. Nummer 2. Chespin. Den eneste grund til, at jeg valgte Chespin som nummer 2, det er, at den er sød. Og virkelig. Så tror man, at Chespin udvikler sig til noget fedt, som for eksempel en, der måske ser sådan Sokos ud eller sådan noget. Det er bare en stor klump. Så tænker jeg, at sidste udvikling, den må være fed, når mellemudviklingen ikke var fed, fordi at det er den i nogle af de fleste af de andre spil. Bum, de laver en mega grim Pokémon. Det eneste grund til, at jeg har taget den på nummer 2, det er, at den er sød i første udvikling. Jeg tog den der i X og Y, fordi den så sød ud. Det var de andre også, men den der så sød ud. Så tænker jeg, yeah, jeg får en fed Pokémon til sidst. Ligesom måske Charmander eller Mudkip eller noget. Bum, grim, bum, grim. Men jeg synes, den er sød, så jeg synes, den skal have plads nummer 2. Nummer 1. Cyndaquil. Jeg har altid synes, Cyndaquil var mega sød. Også som jeg har sagt, så var generation 2 mit yndlingsgeneration. Og så synes jeg, Cyndaquil er fed. Quilava er fed, ifølge de andre, eller i de andre Pokémon, eller mellemudviklinger af Pokémon starter, så har jeg altid syntes, at Quilava er en af dem, jeg synes var de fedeste af mellemudviklingerne. Og så Typhlosion, den er mega sej med det der ild, der er i nakken. Plus den har det sygeste moveset. Den kan også lære electric type moves, så den kan counter vand-Pokémoner. Og den kan også lære fighting type moves. Det var min top 10 liste over min top 10 starter Pokémon. I er meget velkommen til at lave en top 10 selv. Med, I kan lægge en video, så kan jeg lægge den i beskrivelsen. Eller I kan bare skrive det i beskrivelsen. Så vil jeg virkelig gerne tjekke det. I må også godt skrive beskrivelsen, hvis der er en top 10 I ønsker at se. Eller noget andet I ønsker at se. Let's play måske med Pokémon. Og ellers så er der ikke andet at sige. Farvel.